Hej, i den her video der vil jeg vise lidt rundt i min Bayliner 285. Vi starter lige den her lille rundvisning udenfor. Jeg ligger ude på fjorden i dag. Men den er jo selvfølgelig født med en lille badeplatform. Det er ikke verdens største. Jeg har set nogen montere større, men vi er sådan set meget tilfredse. Jeg synes, det er lækkert at kan sidde her og læne sig op af her med benene ude i vandet. Og så er der et lille rum herinde. Der har jeg vist vist på gang i forbindelse med diverse projekter, men der er jo som sagt plads til tovværk og børste og shampoo og hvad det nu er. Og kopholder, 4 styks her, og bruser, koldt og varmt vand. Og det jeg godt kan lide ved indretningen på den her, det er jo, at for det første så kan man jo lægge sædet her helt væk, når man skal sådan for alvor arbejde nede i motorrummet. Bordet det hele, det kan jo fjernes. Sædet her kan vippes både den ene og den anden vej. Og den kan faktisk også, hvis jeg fjerner bordet, så kan den lægges helt ned, så man får en stor solbænk her. Motorrummet, det kan man se i mange andre videoer. Der har jeg vist været rigeligt nede. Og inde under førersædet her, der er der så også et rum. Og der har vi redningsvest og lidt olie og tomme dåser, og Lonnie-pigen, hun har selvfølgelig sin orden her med klemmer til håndklæder og børste, og vi havde på et tidspunkt talt om, at vi skulle placere en køleskab her, men det fungerer jo meget godt. Jeg har et projekt om egentlig at lave her under bænken, lave strøm og så lave til en ekstra køletaske. Og herovre på den anden side, der er der også et rum inde bag stoffet her. Der har jeg så grill inde, og igen nogle sager derovre, pudsemidler og andet. Og så er der fodstøtten, som man kan lægge ned her, når man sidder heroppe. Ja, dejlig stor plads heroppe. I de tidligere modeller, der er der faktisk et bord lige her. Det tænker jeg umiddelbart ikke er ret praktisk. Det er nok derfor, de er gået væk fra det, fordi når man skal op her og ud på fordækket, så må den da være i vejen. I øvrigt også, når man sådan går forbi her, så må den da også være i vejen, tænker jeg. Det er i hvert fald dejligt, det er der ikke på denne model. Og førersædet, jamen her kan man lægge det ned, og når man vil sidde lidt højere, så kan man gøre det. Rattet, jamen det er justerbart. Og ja, diverse instrumenter og knapper. Det er forholdsvis nemt at komme ud på fordækket, trap ud, og så er man derude. Hernede agter, smider vi lige solbrillerne. Hernede under læ, jamen det er en af de ting, som gjorde, at jeg gerne ville have den her. Det er indretningen hernede. Jeg synes, det er dejligt. Den er så lys. Store vinduer. Også ude foran. Sektionen her kan man sænke bordet. Så kan man sådan set lave 2 børnesovepladser her. Så er der jo selvfølgelig... Her sover vi faktisk. Det fungerer ikke 100% optimalt. Jeg har en idé om, at jeg vil lave et vinterprojekt. Jeg vil gerne have noget under madrassen her, så den bliver lidt mere behagelig at ligge på. Men det fungerer. Jamen køkkenet. Vi har så fjernet nogle ting. Den var født med mikrobølgeovn her, og jeg kan dårligt huske, hvad der var her. Vi bruger hverken mikrobølgeovn eller fjernsyn. Der var faktisk også et fjernsyn monteret herover på en svingarm. Det har vi fjernet. Men dejligt med skabsplads.
Her er der også et sæde, hvis man ønsker det. Jeg har den derhjemme. Men normalt, og her om sommeren, så sætter vi faktisk vores isterningmaskine herned. Så er den her. Og der er også lidt stueplads hernede under. Og det synes jeg faktisk, noget af det Bayliner er god til, det er at finde alle mulige steder. Det samme gælder faktisk herinde under bordet, hvor der lige nu er de her stole fra... Vi har købt i Biltema, vi bruger, når vi sidder ude på dækket. Men hernede under er der faktisk også et rum. Der er lidt brødrester og noget andet dernede. Og så er der køleskab. Den er sørme ikke engang helt tom. Fantastisk. Jamen... bestik. Jamen alt, hvad man nu har brug for. Det samme her. Det synes jeg faktisk er en fin indretning. Så alt i alt, så synes jeg faktisk, det er super fint hernede. Nå jo, der er faktisk også noget her. I nogle modeller er der en airconditioning her. Jamen det er det eneste i mit bogpil, der er her. Men man kunne godt lave nogle hylder herude. Det har jeg da overvejet. Men lige nu ved jeg ikke, hvad jeg skulle putte derude, hvis jeg lavede dem. Så det må jeg lige tænke lidt over. Jeg har faktisk også tænkt på, hvis man mangler et køleskab mere, så kunne man måske save ud her og sætte et ekstra køleskab ind. Fordi den er faktisk tom herunder, og der er igen masser af plads under sæderne. Og det samme gælder herover. Hernede under, der har jeg min værktøjskasse. Og ved trappen er der en skraldespand. Det fungerer sådan set super fint. Så ude på badeværelset, jeg har sådan nogle, jeg har købt i en børneforretning. Det gør, at jeg kan have dørene stå på klem, når vi ikke er i båden. Så kommer der lidt luft over det hele. Men ja, toilettet. Og hvis man har set en af de tidligere videoer, så installerede jeg eltoilet her i det tidlige forår, vinter. Og det er bare dejligt. Også et lidt større toilet, end der var før. Så det fungerer simpelthen så fint. Ja, vask, kold og varmt vand. Fruen ville gerne have haft lidt mere skabsplads herude. Det forstår jeg godt, fordi det der er her bagved, ja, der er en lille smule, men der kan ikke stå ret meget. Men det fungerer. Ja, samme princip herovre. Og vi kalder det sådan set gæstesuiten herinde. Når man lige kommer ind, så har jeg mit strøm her. Og mere skabsplads. Og så the master bedroom, vil jeg sige. Den er mega stor. Jeg synes, det er en kæmpe seng i forhold til bådens størrelse. Det fungerer super fint at have gæster her. Og ryglænet kan også åbnes, og så er der igen plads dernede bagved. Og der er også et vindue, så man kan få luft ind. Så det fungerer faktisk super fint. Og så bakker vi lige ud her. Og det er sådan set, hvad man har plads til på en 28,5 fods Bayliner. Jamen, så vil jeg bare slutte den lille rundvisning af herude, hvor man jo selvfølgelig sidder oftest. Vi er som sagt super glade for den. Den har en rette størrelse. Vi sejler ikke 3 uger længere, som vi har gjort, da vi har sejlbåd. Så det er det, vi skal bruge den til. Sommer, når det er godt vejr, og ellers aftenture og weekendture, der er den bare spot on, synes jeg. Det var alt for den her video. Tak fordi I så med. Hej!